Telmasyg, et nyt projekt i Region Sjælland, hvor psykiatriske patienter monitoreres og kommunikerer med deres behandlere via en digital platform. Målet er at give patienterne en større tryghed, bedre sammenhæng i behandlingen og tættere kontakt på tværs af kommune og region, uden at patienterne skal transportere sig langt eller vente i uger på svar. Med mig er Nina Maria Johansen, du er projektleder på Telmasyg, og Ali Shaker, du er ingeniør og forsker, og så har du tidligere lavet et projekt, der handler om videokonsultationer i psykiatrien. Og Nina, du er lige nu i gang med at afprøve Telmasyg på patienter i distriktspsykiatrien i Maribo. Hvad er Telmasyg? Det er et projekt, der afprøver en digital løsning, Telma, som står for telemonitoriringsapplikation. Så det er en applikation, hvor man kan monitorere patienterne på afstand. Man kan kommunikere. Den kan give lidt tættere kommunikation mellem patienterne og distriktspsykiatrien og kommunen. Og det kan den gøre via videokonsultationer eller videomøder. Det kan den også gøre gennem beskeder. Og så monitoreringsdelen, det er, at patienten enten ugentligt eller dagligt udfylder nogle trivselsskemaer, spørgeskemaer, psykologiske spørgeskemaer, hvor de svarer på nogle få spørgsmål, sådan så de selv, men også behandlerne i distriktspsykiatrien kan følge med i, hvordan har patienten det egentlig. Og når man så har svaret på de her spørgsmål nogle uger ad gang, så kan man jo se en udvikling i den her trivsel. Hvad er det, du gerne vil finde ud af, og hvor langt er du? Vi vil gerne finde ud af, den her Telma-løsning, den bliver jo brugt lige nu på KOL-patienter. Så den er tilrettet KOL-patienter. Der er nogle devices, der er sat på med Bluetooth, så man kan tage deres lungefunktion på distance, kan man sige, så de sidder hjemme og tager den. Mm-hmm. De kan tage blodtryk og sådan noget. Så det her, det er jo de her psykologiske skemaer. Så vi har taget Telma-løsningen, og så har vi sat psykologiske skemaer ind, og så har vi taget de her Bluetooth-ting ud, så det kun handler om psykisk trivsel. Og så vil vi gerne finde ud af, kan den bruges til den her målgruppe? Hvem er målgruppen hos patienterne? Jamen, det er patienter, der er tilknyttet distriktspsykiatrien, og så er det FACT-patienter, som er patienter, der skal følges tæt i en periode, fordi at de af forskellige årsager har man behov for det. Ali, du har forsket i videokonsultationer. Hvad gik dit projekt ud på? Jamen, jeg havde forsket omkring videokonsultationer i løbet af corona, så det var en rigtig god timing. Der var jo rigtig meget social afstand og fysisk afstand, så det blev endnu mere relevant under corona. Men helt overordnet så handlede projektet omkring afprøvning af videokonsultationer ude i Maribo Psykiatrisk Klinik. Og patienterne fik mulighed for enten at vælge at modtage behandling over video i løbet af 8 konsultationer, altså i løbet af 8 uger, eller modtage traditionel fysisk behandling. Og det vi så fandt ud af, der var ca. 50%, som ønskede at modtage behandling igennem video, og den anden halvdel ønskede traditionel fysisk behandling. Og overordnet set så fandt vi ud af, at der ikke var forskel i behandlingsoutcome'ene, når behandling foregik over video. Tilfredsheden var også den samme blandt de to grupper.
Og i forhold til medarbejderne, der var de også forholdsvis tilfredse med videomodaliteten. Der var dog nogle ting, der skulle forbedres rent teknisk og sådan arbejdsmæssigt for at øge tilfredsheden blandt personalet. Ja. Så det er sådan set dit arbejde, som du ligesom bygger videre på med Telmasyg her. Så på den måde ved man, at kunderne i butikken, har jeg sagt, patienterne, at de sådan set tager fint imod den her type behandling. Ja, det kan man sige. Og som sagt, der var cirka 50%, som ønskede behandling over video, og det gjorde de af forskellige årsager. For nogle så var afstand fra behandlingsstedet, det betød noget. For nogle var det også økonomien. Det var billigere at gøre det over video, hvis man ikke havde økonomien for eksempel til det offentlige transport. Og for nogle af patienterne så handlede det mere omkring deres sygdom og deres tilstand, der gjorde, at de ønskede kontakten over video. Så der var nogen, der for eksempel havde angst for at tage det offentlige eksempelvis, så var det en god mulighed for dem at komme i kontakt med psykiatrien igennem video. Og så var det også en form for en indgangsbillet til dem til ligesom at møde op sådan rent fysisk på et tidspunkt. Så de fleste ønskede at modtage kontakt over video til at starte med, men de havde også en ønske om at møde behandlerne fysisk på et tidspunkt. Når man så skal ud og lave et projekt som Telmasyg oven på en eksisterende Telma-platform, altså det virker som meget arbejde, når nu Alice projekt egentlig har vist, at man kan gøre det med Teams og mails og sms'er og alle mulige andre etablerede ting. Hvorfor er det vigtigt at inddrage Telmasyg? Jamen, altså der er jo nogle problemer med den måde, det fungerer på nu. Blandt andet kan, altså som behandler eller kontaktperson, kan du ikke bare skrive en sms om alt muligt til din patient. Der er noget, der hedder GDPR. Du skal virkelig, altså man må faktisk ikke skrive noget som helst, der kan pege på den person. Og inde i Telma, der kan man skrive alt. Det er et lukket rum. Det er også det, jeg har hørt fra nogle af de her patienter, der er med i afprøvningen. Det kan give noget tryghed, at de kan skrive derinde, og så ved de, at kontaktpersonen ser det og kan handle på det. Og når man går ind og skriver en besked, så er der også sådan en lille, når kontaktpersonen har set den, så står der set af sundhedspersonale. Så man kan se, om ens besked er set eller ej, og også den anden vej. Så det vil sige, man kan se, om patienten har set beskeden, man har skrevet til dem. Plus at det er jo et tværsektorielt behandlerteam, så de kan jo den kommunale medarbejdere, som kan være bostøtte eller en anden kontaktperson i kommunen, kan følge med, skrive sammen med kontaktpersonen i distriktspsykiatrien, plus de kan se, hvad hinanden har skrevet sammen med patienten om. Så man kan sige, man samarbejder bedre omkring patienten, vil jeg sige, ikke? Hvis Telmasyg bliver en succes, hvor er vi så hen om 5 år, tænker I? Jamen, jeg tror om 5 år, så er vi forhåbentlig så er vi et sted, hvor vi er med til ligesom at reducere uligheden i sundheden. Vi er med til at forbedre samarbejdet på tværs af kommunerne og på tværs altså på tværsektorielt. Men så håber jeg faktisk også, at vi på et tidspunkt ud over det tværsektorielle samarbejde får det op at køre korrekt, men også får et bedre samarbejde på tværs af de medicinske specialer, altså både på tværs af somatikken, men også psykiatrien. Så vi har et system, der både taler på tværs af sektorer, men også på tværs af fagligheder. Mm-hmm. Ja, du er jo inde midt i maskinrummet. Men jeg tænker forhåbentlig et mere fleksibelt tilbud, så det ikke kun er én måde, man kan få hjælp fra psykiatrien, men at man kan sidde hjemme, man kan være indlagt hjemme, og få konsultationer og hjælp og medicinregulering og sådan noget, og stadig ikke bare være hjemme, hvis det er det, man har behov for. Kan psykiatrien virkelig rykke store dele af behandlingen hjem i stuen, tænker I? Ja, det vil jeg sige, og det har der allerede gjort. Der er en del, der faktisk allerede lige nu modtager behandling over video, hvor patienten sidder derhjemme og modtager behandling. Så jeg tror godt, det kan rykke, og det har det allerede gjort, men der er stadig meget
uløst potentiale, som man kan udnytte i fremtiden, ved for eksempel at forbedre arbejdsgangene, forbedre det teknologi, man anvender i praksis. Hvad for et uforløst potentiale ser du? Jamen, jeg ser det uforløste potentiale, det ligger i det her med, at patienten kan være derhjemme, kan få behandling, ikke kun psykiatrisk, men på tværs af forskellige fagligheder. For jeg tror, hvis man skal løse nogle af de her svære psykiatriske lidelser, så kræver det et samarbejde på tværs af forskellige discipliner og på tværs af sektorer. Og det er det, jeg tror, at når vi når dertil, så kan det have kæmpe stor betydning for patienten. Men det har jo en betydning også, at du og jeg, vi står tæt på hinanden nu og snakker sammen. Det er jo ikke bare, hvad der kommer ud af munden på os. Vi afkoder jo hinandens gestik, hvordan vi lugter, var jeg lige ved at sige, hvordan vi ser ud i øvrigt. Ting, som man måske ikke kan se i den lille kasse. Er det ikke en fare? Jo, og man kan jo sige, altså i forhold til det forskning, som vi har lavet, jamen, og som også er publiceret, jamen, så viser faktisk forskning, at alliancen, som du taler lidt ind her, den er lige så god som fysisk behandling. Men det, som både patienterne og medarbejderne oplever, det er, at kontakten kan mærkes eller opleves værende kunstig. Og der tror jeg, at vi bliver nødt til at tænke lidt ud af boksen og tænke anderledes og finde ud af, jamen, hvordan kan vi forbedre den her, det jeg kalder for virtuel nærhed på dansk, og på engelsk er begrebet telepresence, og det går man rigtig meget op i, for eksempel en for rumfart-teknologi, der går man op i, at den robot, man eksempelvis sender op til en måne, jamen, og som bliver monitoreret eller styret ned fra jorden, der går man meget op i, at man har den her følelse, at man faktisk er oppe på månen, på trods af, at man befinder sig flere millioner kilometer væk fra månen. Så jeg tror, der er en masse teknologi, som man kan udnytte, som vi ikke har udnyttet endnu, og som er på vej til at blive udviklet, der gør, at vi kan forbedre den her virtuelle nærhed, og faktisk styrke den virtuelle nærhed og alliancen, når det er virtuelt. Jeg tror, at det vigtigste er, at patienterne er med i det, og at de er med til at prøve det af, og med til at beslutte måske også, er det noget, de kan bruge, er det noget, de har tillid til, er det noget, de føler sig trygge i. Der er jo også lavet nye undersøgelser med sådan noget, hvad det hedder, VR, som jo også har rigtig god effekt. Og der har patienterne også igen været med til at prøve det af og finde ud af, om det er noget for dem. Så det tror jeg er vejen frem. Du arbejder lige nu nede i Maribo. Du arbejdede i Maribo. Det er jo et sted, hvor der er langt til alting. Ja. Hvilken betydning har det, at de lige pludselig kan få det tilbud, som jo ikke er til stede, hvis man ikke har ret mange ressourcer og pludselig skal komme helt op til Slagelse, for eksempel? Jamen, det betyder jo, at man ikke skal bruge en hel dag på at komme hjemmefra til distriktspsykiatrien. Der er også nogen, der har faktisk økonomisk trængt det, så de har svært ved at kunne betale offentlige. Der er ovenikøbet nogen, der må måske aflyse nogle møder, fordi de har det, altså nogle fysiske møder i Maribo, fordi de har det en skidt dag, hvor de ikke kan gå i offentlig transportmiddel. Så det har en kæmpe betydning, at der er et andet tilbud også, altså der er et fleksibelt tilbud. Det tror jeg. Ja. Og jeg er ret enig i det, du siger, og det jeg oplevede i hvert fald i forhold til mit projekt, det var faktisk, at der var en del patienter, som aldrig mødte op i klinikken, og hvor vi faktisk var ved at afslutte den fra forløbet. Men da video og telemedicin var en mulighed, så dukkede det op virtuelt, og det var en øjenåbner for os. Så nu kunne vi faktisk fange nogle af de her patienter, som aldrig mødte op i klinikken. Og det er jo sådan nogle ting, der er med til ligesom at forebygge uligheden, som desværre findes i vores sundhedsvæsen.